Nu er jeg tilbage, hvor jeg bor, og så kan man se, hvis du kigger i det fjerne, der kan vi se den sti, jeg lige har vist på den anden videolog. Og når de kører op over landskabet, knaller der om aftenen, så kan man høre dem nede i huset. Jeg vender lige ind på vejen, som ingen kantning har, ingen reflekser, intet, kun vejbump. Går jeg over på den anden side, så kan man se, hvor meget det her snask fylder. Jeg bor sammen med Karin. Hun er 80 år gammel, og hver morgen så kører hun denne her vej, som jeg går nu. Og som I kan se, det er tydeligt, der er vand over det hele. Ikke fordi det har styrtregnet i går, og så laver bilerne det der, fordi der ingen kantning er. Og sådan er det hele vejen ned.